Du er seniormålmand her i Fremad, men du har også en anden chance her i klubben. Kan du ikke fortælle om det? Det kan jeg nemt. Jeg er fast træner på et U14 hold, hvor jeg så er blevet målmandstræner nu. Og så er jeg så også begyndt at træne både U11, 12, 13, 14, 15 her om tirsdag. Og det er en gang i ugen fra 6 til 7. Hvad er det, du kan give de unge målmænd? Jamen det, som jeg kan give, det er masser af teknik, hurtige fødder, og så at de der tør komme ud, som jeg så selv har jeg lidt svært ved, men jeg træner dem fra ung, så at de ikke frygter noget til at komme ud af sit fødder. Du tænker, du bliver ret sen målmand, ja. I senere her i Hang Fremad. Kunne du godt have brugt noget af den træning som i dag, som de unge, det du er med til at give dem nu? 100%. Altså jeg kunne nemt bruge at man tør ting. Smides ud i det, være totalt 100% fearless, det mangler jeg. Teknikken, den er kommet på nu. Nu mangler vi bare rutinen ind. Og det er det, som jeg prøver at bygge på dem allerede nede fra de helt små rækker. Hvad er det for en flok målmand, du render og træner lige nu? Hvad, er det en god flok? De er fantastiske. De tør bare at hoppe ud i det, og det er fedt, og de kommer med oprejspanden til hver træning. Nogle ting er bare sure, og de siger også, vi bliver nødt til at gøre det, fordi det er en del af træningen, og sådan er det bare. Og de ved også godt, hvorfor. De forklarer dem også, hvorfor, at det er en del af træningen. Og så er der selvfølgelig også noget sjovt til at sige, for at vi lige kan komme ud og flyve lidt. Ej, det er stærkt. Det er klasse, Mark. Det er stærkt arbejde. Klasse.